Kevin, du skifter med Lars, og Tobias skifter med Henrik. Det mener jo ikke seriøst, vel? Hvem sætter holdet? Det gør jeg. Hvad laver du? Du har lige skiftet mod. Hvad hvis det her var din træner? Og det her er din far. Og det her er dine holdkammerater. Skal du have noget hjælp? Nej, nej, du. Hvad fanden er det her? Hvad fanden er det for noget homoklut? Så må den udvise en faldedommer! Fuldstændig spejlblank! Fuldstændig vanvittig! Fuck dig! Hvad fanden laver du? Luk røven! Det forstyrrer dig længere. Du har jo et bullopgør at koncentrere dig om, ikke? I skulle jo nødigt miste den næst sidste pladsen, ikke? Jeg ved også godt, at jeg ikke har været en super god far på det seneste. Godt, du selv kan se det. Men hvad hvis han ikke vil give op? Hvis vi kan få det her til at køre, så vinder vi rækken. Drenge, videre cheerleaders! Nu skal vi spille et helt nyt system. Okay, hvad får vi for det? Hvad vil jeg have i min bil? Skal I med overskægget? I er godt klar over, at jeg har haft det siden jeg var 15. Kasper Nielsen. Han runder tre forsvarsspillere, og så banker han den op i nettaget. Og så skyder han. Familiefilm. Bøsserør.